Vi har om temaet Kold CSI, hvor vi har fået uddelt et giftstof. Temaet handler om, at vi skal finde ud af, hvilke egenskaber stoffet har, og hvordan vi myrder vores lærer med det. Vi har fået tildelt stoffet kaliumcyanid. Dets kemiske formel er KCN, som er sammensat af kalium, carbon og nitrogen. Ionforbindelse. Er giftstoffet en ionforbindelse eller en molekyleforbindelse? Det er en ionforbindelse, da der er et metal plus et ikke-metal til stede. Man kan også finde ud af, hvad det er ved at kigge på forskellen mellem elektronegativiteten. Kalium har en lavere elektronegativitet, så den binder sig til nitrogen. Carbon er en polær binding. Atomer eller ioner. Hvilke atomer eller ioner er der i stoffet? Der er kalium, carbon og nitrogen i giftstoffet. Hvordan er atomerne eller ionerne ifølge skalmodellen? Kalium har 19 protoner, og den har 1 elektron i yderste skal. Carbon har 6 protoner og 4 elektroner i den yderste skal. Nitrogen har 7 protoner og 5 elektroner i yderste skal. Bindingstyper. Hvilke bindingstyper er der i jeres stof? Der er 2 former for bindinger. Der er en kovalent binding mellem carbon og nitrogen, som danner cyanid. En kovalent binding er en kemisk binding mellem ikke-metaller. De deles om deres elektroner, for at de begge kan opfylde oktetreglen. Der er en ionforbindelse mellem det nydannede cyanid og kalium. Oktetreglen og dubletreglen. Kalium og nitrogen opfylder begge oktetreglen. Carbon kan både opfylde oktetreglen og dubletreglen, da den står i hovedgruppe 4 og kan både afgive og modtage. Smag, lugt og dødelighed. Hvordan smager stoffet? Det er hvidt stof, som ikke kan smages og er giftigt. Stoffet er til dels lugtfrit, men i nogle tilfælde kan stoffet lugte svagt af bitre mandler. Hvad er den dødelige dosis? Dosisen kan svinge lidt alt efter, hvor stærk ens mavesyre er, da stoffet reagerer med mavesyren. Så dosisen svinger mellem 200 og 300 mg. Stoffet dannes til brintcyanid, som også bliver kaldt blåsyre. Så hvis man indtager stoffet, giver offeret vejrtrækningsproblemer og dør af iltmangel. Sikkerhed. Hvordan kan man arbejde med stoffet på en sikker måde? Man skal undgå inhalering af stoffet ved hjælp af udluftningssystem og arbejde med et vejrtrækningsværn. Man skal benytte beskyttelseshandsker og beskyttende tøj for at passe på kroppen og huden. Hvis det skulle ske, at man får det på sig, skal man skynde sig at vaske det af og muligvis søge lægehjælp. Man skal bruge ansigtsværn og beskyttelsesbriller for at beskytte ansigtet og ens øjne. Og man må bestemt ikke indtage mad eller drikke under benyttelse af stoffet, da det kan havne i maden, og det kan man dø af. Mord. Hvordan vil vi dræbe vores lærer med stoffet? Når timingen er begyndt, og læreren er kommet ind, har de som regel altid en kop kaffe med, som de stiller på katedret. Når de går ud for at hente noget materiale til timen, kan man liste op til katedret, smugle stoffet, som er en pulvermasse i kaffen. Derefter lister man tilbage og venter på, at læreren kommer tilbage for at drikke sin kaffe.